Med de nye linser til voksne kan vi nu se på alle afstande. Vi kan se på kort, vi kan se på mellemdistance, og vi kan se på lang afstand. Tidligere der brugte jeg de her fire par briller som hjælp til at se på kort og mellemdistance. Nu, hvor jeg har fået de nye linser til voksne, så har jeg ingen problem med at både at kunne læse og se på mellemdistance og langt væk.